Havelågen nåede kun lige at blive lukket, før en stor, grå ulv kom ud af skoven. Katten så ulven, flyttede den poterne ganske forsigtigt, og vips var den op i træet. Anden skræppede op, og i sin forvirring kom den til at baske op på land. Det var lige meget, hvor hurtigt anden forsøgte at komme væk. Den kunne ikke løbe fra ulven, som kom nærmere og nærmere og nærmere.